Det vi skal se på nu, det er stærkt underafkølede unger. Det her er 3 hermelin-unger, som jeg fandt ude af sådan en mor. De var smidt rundt i reden, og de er stærkt afkølede. Og I kan se, den ene af ungerne bevæger sig. Det gør den anden faktisk også, denne her. Og det er ikke meget, de ser ret døde ud. Og den sidste her bevæger sig slet ikke. Sagen er bare den, at selv når de er stærkt afkølede, så kan man faktisk varme dem op. Og det gør jeg nu med denne her unge. Den her unge skal nok klare sig. Jeg tror, at den her unge er død, men jeg har før været udsat for, at de har set meget døde ud, og så alligevel kommet til live igen. Så jeg prøver at se, om jeg kan varme den op. Det I kan se, det er, at den er ikke blå om snuden endnu, og derfor giver jeg den en chance. De 2 andre ligger her. Nu kan jeg så se, at den her unge, som jeg tror er død, faktisk har både bidt øret af. Så derfor vil jeg ikke prøve at varme den op. Jeg afliver den og lader den få fred. Men de 2 andre unger her ligger og bliver mere og mere livlige, og de skal nok klare sig fint. De skal lige varmes op. De er stadigvæk koldere end mine hænder faktisk. Jeg varmer dem faktisk op indtil at de har samme temperatur som mine hænder. Nu viser det så faktisk, at den unge, som havde fået bidt øret af, og som jeg troede var død, ikke er død. Den har i hvert fald bevæget munden, og det vil sige, at jeg kan sgu ikke få mig til at aflive den, så nu giver jeg den chancen, og så ser vi, om jeg kan få liv i den. Så begynder ungerne her at sige små lyde. Og her ligger de 2 andre, som bevæger sig rigtig godt og dejligt. Når jeg er sikker på, at de er blevet helt varme, så kommer de ud i reden, så får jeg fundet noget pels frem og lægger dem ud i reden, og så skal jeg holde rigtig godt øje med, om moren passer dem.